Ja, men det spørgsmål, vi nok får allermest, hvis det er fra de voksne selv, det er jo det her med, jamen skal jeg sige det til min arbejdsgiver, at jeg har ADHD? Hvis jeg skal sige det, hvornår skal jeg så sige det? Er det til jobsamtalen? Er det til mus-samtalen? Er det noget, som alle skal have at vide, eller er det kun mine nærmeste ledere, der skal have det at vide? Og hvordan skal jeg i det hele taget forholde mig til ADHD på min arbejdsplads? Alle taler om det i skoler derhjemme og på arbejdet. Det bliver kaldt alt fra superkraft til popcornhjerner og hyper til ufokuseret. Emnet denne gang er ADHD. Jeg har talt med Ditte fra ADHD-foreningen om, hvordan vi skal tale om det på arbejdet, og om vi overhovedet skal tale om det. Hvordan kan både dem, der har diagnosen, og dem, der oplever det, kollegaerne, forholde sig til ADHD? For det er vel et problem, når 70% af voksne med ADHD ikke er i arbejde, og over 30% af voksne med ADHD befinder sig i en lavindkomstgruppe. For resten af befolkningen er det tal 7%. Så hvordan kan vi gøre denne diagnose til en større del af livet i organisationer? Jeg har i dag Ditte Rasmussen med, og det er online fra Odense, og jeg sidder i Vium på Sjælland. Og Ditte, du er projektleder i ADHD-foreningen, og vi skal tale om ADHD på arbejdet. Vil du ikke lige præsentere dig selv først? Hvad laver man i ADHD-foreningen, og hvad laver du i ADHD-foreningen? Jo, jamen ADHD-foreningen er jo en patientorganisation, der arbejder for at skabe håb og handlekraft for mennesker med ADHD og deres pårørende. Og det gør vi på forskellige måder. Det gør vi selvfølgelig igennem noget politisk arbejde, hvor vi sørger for at sikre de bedste muligheder for mennesker med ADHD. Så laver vi undervisning for mennesker med ADHD, men også for fagfolk. Og så laver vi en masse netværk og grupper for mennesker med ADHD, aktiviteter for mennesker med ADHD over hele landet. Og ligesom støtter op om noget netværk blandt mennesker med ADHD og deres pårørende. Så det er sådan lige kort, hvem vi er. Vi har 10.000 medlemmer fordelt over hele landet og 12 lokalafdelinger. Og så sidder jeg som projektleder primært på voksenområdet, hvor jeg bare tager nogle af de udviklingsprojekter, hvor vi sørger for at skabe en hel masse ny viden om, hvad virker for mennesker med ADHD. Og så er jeg også ude at undervise både de voksne selv, men også de fagfolk, der møder mennesker med ADHD i deres hverdag. Så det kan være på jobcentre, eller på uddannelsesinstitutioner, i fængsler, eller alle mulige andre steder, hvor at man kan møde mennesker med ADHD. Og hvordan det i forhold til arbejdspladser, hvad er sådan, er der nogle typiske spørgsmål, I får, tror jeg vil starte med at spørge dig om? Ja, men det spørgsmål, vi nok får allermest, hvis det er fra de voksne selv, det er jo det her med, jamen skal jeg sige det til min arbejdsgiver, at jeg har ADHD? Hvis jeg skal sige det, hvornår skal jeg så sige det? Er det til jobsamtalen? Er det til mus-samtalen? Er det noget, som alle skal have at vide, eller er det kun mine nærmeste ledere, der skal have det at vide? Og hvordan skal jeg i det hele taget forholde mig til ADHD på min arbejdsplads? Og hvis vi skal tage arbejdsgiverperspektivet, jamen, så handler det rigtig meget om, hvis man har en medarbejder, der har ADHD, jamen, hvordan støtter jeg så bedst op om det, og sørger for at få indrettet en hverdag, der giver mening for alle. Og hvad kan man så sige det på arbejdspladsen, og hvornår er det et godt tidspunkt? Hvad er jeres erfaringer, og hvad siger folk? Ja, jamen altså, vores erfaring er egentlig, at det er meget, meget individuelt. Og det siger vi også til folk, at vi anbefaler, at man overvejer, om man skal sige det, hvad det vil have af betydning for ens arbejdsliv. Fordi i den bedste af alle verdener, så vil man sige det og være åben, og så vil ens chef sige, det er bare godt, det finder vi ud af. Vi ved desværre bare også, at der stadig er nogle steder, hvor viden om ADHD er meget lille, og der måske er mange fordomme, og hvor det kan have nogle negative konsekvenser, hvis man siger det. Så vi anbefaler ikke det ene eller det andet, men vi giver nogle overvejelser med.
Og det vi også giver med af overvejelser, det er, jamen hvis man ikke fortæller, at det er ADHD, jamen så kan ens arbejdsplads eller ens kollegaer jo også godt komme til at tro, at det er noget, der er meget værre. At den adfærd, man har, den bliver simpelthen mistolket, fordi man ikke ved, hvad det er, der er på spil. Så der kan være fordele og ulemper ved at sige det. Og det er sådan op til en personlig vurdering af noget, man skal gøre op med sig selv. Og så kan det jo også godt være, at man måske til en start, hvis man vælger, at man gerne vil være åben omkring det, at man måske starter med sin nærmeste leder, og så kan arbejde sig ud derfra. Det kan også være, at man starter med at sige det til nogle få tætte kollegaer. Det vil alt sammen være meget individuelt. Og hvad vil fordelene være ved at fortælle det, hvis det nu går godt, og det bare fungerer? Altså man kan sige, det er jo altid en fordel at være åben og ærlig. Og det man jo så kan sige, det er, at selvom det måske går godt lige nu, jamen, så kan det godt være, at der på et tidspunkt måske er behov for noget andet. Og vi har jo alle sammen forskellige både styrker og behov på vores arbejdsplads. Så selv hvis man ikke siger det, jamen, så er det en god idé det her med at være åben omkring, hvad er det for en arbejdsstil, jeg har? Hvor er det, jeg er mest produktiv? Og hvad er det for nogle behov og arbejdsformer, der kan gøre, at jeg kan levere den bedst mulige indsats her på arbejdspladsen? Så behøver man egentlig ikke kalde det ADHD, men måske bare sige, at man har behov for nogle faste rammer, eller trives godt i nogle faste rammer og noget genkendelig struktur, og med nogle hvad kan man sige, nogle klare deadlines. Tit og ofte så det, der er godt for mennesker med ADHD, er jo faktisk også godt for de fleste af os. Så det der med, at man er åben omkring sine behov, det tænker jeg også en arbejdsgiver vil sætte pris på, fordi de er jo også interesseret i, at man arbejder sådan bedst muligt på arbejdspladsen og trives på arbejdspladsen. Så man kan måske godt tale om det, uden at tale om, at man har ADHD, men tale om, hvad det er for noget, man har brug for. Ja, i virkeligheden så siger det jo ikke ret meget, at man siger, at man har ADHD, fordi det kan jo komme forskelligt til udtryk hos rigtig mange. Så det handler måske også mere om at beskrive sin egen arbejdsstil og beskrive sine egne behov, og der, hvor man Så der er ikke kun en måde at have det på, eller hvad skal man sige? Nej, det er meget, meget individuelt, hvordan det kommer til udtryk, og det er jo også det, der gør det her ADHD så svært at forstå nogle gange. Dels, at det ligner noget, vi alle sammen kender. Vi kender alle sammen det der med at være lidt distræte eller glemsomme i perioder, komme for sent, glemme sine ting, især hvis man måske har lidt travlt. Vi kender også det her med at have perioder, hvor vi er mere impulsive, eller måske har svært ved at sidde stille til et rigtig kedeligt møde. Det er noget, vi alle sammen kender. Men for mennesker med ADHD er det jo tit og ofte i så ekstrem grad, at det på en eller anden måde påvirker ens funktionsniveau. Og så er der jo det her med, at ADHD også kommer individuelt til udtryk hos den enkelte, både i forhold til, jamen, hvem er de? De har en anderledes neurologi, men de har også en forskellig opvækst, en forskellig personlighed, forskellig intelligens, og så arbejder de jo i forskellige kontekster. Så alt det gør, at det kommer forskelligt til udtryk, alt efter hvor de er, og måske også endda i hvilken livsfase de er. Og når du siger det her neurologiske, jeg tænker, når jeg har læst om det, så virker det jo mere også som sådan en træthedssygdom. Eller hvordan skal man egentlig fortolke det, hvis du skulle fortælle en arbejdsgiver om, hvad er ADHD sådan overordnet set? Hvordan vil du så forklare det? Ja, og det er meget komplekst, og man kan sige nogle generelle ting. Altså generelt, så kan man sige, at kernesymptomerne, det er jo opmærksomhedsforstyrrelse, impulsivitet og hyperaktivitet. Og så kan man have, nogle forskellige grader af det. Og for nogle, der er det opmærksomhedsforstyrrelsen, der fylder klart mest. Der er man ikke så synlig, hyperaktiv og impulsiv. Men derudover så er det meget, meget forskelligt, hvordan det kommer til udtryk. Men i forhold til det her med energi, så ser man en tendens generelt til, at mennesker med ADHD måske bruger energien mere ujævnt.
over en dag. Det vil sige, at man måske bruger meget energi i starten af dagen, og så bliver meget træt om eftermiddagen, eller bruger energien meget ujævnt over en arbejdsuge for eksempel. De har også generelt mindre energi at tage af. De udtrættes hurtigere. Og det gør jo selvfølgelig, at det kan være svært måske for nogen at bruge energien jævnt over sådan en 8 timers arbejdsdag, hvis det er sådan, man har valgt at indrette sit arbejdsliv. Hvis ikke man er opmærksom på at få fordelt energien lidt mere jævnt i løbet af dagen, holde nogle pauser og så videre. Den her manglende energi hænger jo også sammen med det her manglende filter, man tit har, når man har ADHD. Det vil sige, at man for eksempel tager alle sanseindtryk ind. Og det er jo klart, at det bruger hjernen rigtig meget energi på, hvor vi andre, der ikke har ADHD, vi er lidt mere filtrerer de irrelevante sanseindtryk fra, og så bruger hjernen ikke så meget energi på det. Så hvad vil du anbefale, en arbejdsgiver skal være hjælpsom med, hvis det er, at man skal en ansat kommer og siger, jeg er nødt til at fortælle, at jeg har ADHD, fordi det belaster ind i mit arbejde, og jeg ved ikke, om man siger, at man overkompenserer, eller man gør for mange ting, som er for svære. Hvordan skal arbejdsgiveren så være hjælpsom der? Det aller vigtigste, det er at spørge ind til, hvordan påvirker din ADHD dig og i dit arbejde. Fordi vi oplever nogle gange, at arbejdsgiver i den bedste intention, for eksempel måske så laver en afskærmet kontorplads, eller sætter medarbejdere med ADHD ind i et lokale for sig selv, fordi de tænker, nu skal de skærmes for en masse indtryk. Men det så faktisk gør, at medarbejderen måske bliver lidt ensom, eller føler sig misforstået, fordi det ikke var det, der var behov for. Så det er rigtig vigtigt, at man tager udgangspunkt i sine individuelle medarbejdere. Så er der nogle grundlæggende ting, man kan gøre, som virker for mange. Og det er jo selvfølgelig sådan noget med at sørge for, at der er en eller anden form for afskærmning. Det behøver ikke at være sit eget lokale, eller en plads med ryggen til alle de andre, men det kan også bare være noget så simpelt som at have nogle høretelefoner med noise cancellation til rådighed, have et lokale til rådighed, man kan gå ind og arbejde i, når man har behov for en pause fra storrumskontoret, eller noget lignende. Det kan også være noget med at have nogle klare og faste deadlines for ens opgaver, sådan så tiden ikke bliver flydende, men at man har nogle helt klare strukturer for, hvornår noget skal være afleveret eller være klar. Det kommer jo selvfølgelig også an på, hvad det er for et arbejdsplads, man har på nogle arbejdspladser, og det er jo ikke muligt. Hvis man arbejder med mennesker for eksempel, kan det jo være svært at arbejde efter konkrete og faste deadlines, fordi det jo så tit handler om, hvad er det så, der lige opstår i situationen. Men så er det måske noget andet, der skal til. Så det vil komme meget an på den individuelle arbejdsplads og den individuelle medarbejder. Men de fysiske rammer betyder en hel del, og kan betyde en hel del. Ja. Og hvordan så, hvis det nu er ude, hvordan taler man så om det? Og jeg kan jo konkret sige, at jeg var ude på en arbejdsplads, hvor der lidt sådan blev joket med, om en kollega nu havde taget sin medicin. Nu var jeg så ekstern på det her tidspunkt, så det var ikke sådan noget, og jeg tænkte, stemningen var fin nok, så det var ikke noget, jeg sådan blandede mig ikke ind i, men jeg lagde mærke til det i hvert fald. Der blev sådan lidt grinet af det, og han sagde så, at han lige havde været ude at tage en pille. Og jeg tænkte, okay, kan man tale om det på den måde, men hvad tænker du, hvordan tager man fat i det? Skal man tale med sine kollegaer om det? Skal man have sådan et lille møde, hvor man fortæller om, hvordan det er for en at have det, eller er det en sygdom, skal man kalde det, eller kan tale om det som en neurodiversitet, eller hvordan kan du sige noget om, hvordan gør vi det, hvis vi skal tale om det derude? Ja, altså jeg tænker i hvert fald, altså humor og sådan intern humor omkring det kan jo nogle gange også være med til at lette stemningen, men man skal passe meget på det her med, at man ikke kommer til at kaste sin kollega med ADHD under bussen, eller at det er så dem, man griner af, eller de bliver sådan lidt klassens klovn, eller arbejdspladsens klovn.
fordi det er dem, der altid, hvad kan man sige, måske stikker lidt ud. Så det skal man passe meget på med. Hvis man har et godt og kollegialt forhold, hvor humor er en del af det, og hvor man tager lidt pis på hinanden for at bruge et grimt udtryk, så skal man ikke være berøringsangst på den måde. Så det kommer også an på, hvad for en relation man har. Det, man skal være opmærksom på, det er jo, at hvis der sidder en kollegagruppe på 50, jamen så kan det godt være, at man kan grine med den ene, der har ADHD, men der kan jo godt sidde flere i den kollegagruppe, der ikke har været åbne omkring deres ADHD endnu, som måske føler sig udstillet eller misforstået eller anderledes, hvis man bruger sådan en lidt humoristisk tone. Og det kan gøre det sværere at være åben omkring. Vi opfordrer altid til så meget åbenhed, som man nu har lyst til, dels for at nedbryde nogle af de her fordomme, men også fordi det gør det nemmere for en selv. Fordi ens kollegaer ved tit godt, at der er noget på spil. Hvad det så lige er, kan måske være svært, men de kan godt se, at måske adfærden er anderledes, eller der er et eller andet, man bærer rundt på. Om man skal holde et stort møde, eller om man skal sige det i frokostpausen, eller om man bare skal sige det til et par enkelte kollegaer, der lige er i sin nærmeste inderkreds, det vil også være meget individuelt. Ja. Og hvordan sådan den her... Der er nemlig også sådan lidt den modsatte, som jeg kan opleve, men det er sådan med også i al almindelighed, tror jeg. Det er sådan, at det her med at have ADHD eller autisme kan blive sådan lidt et udtryk for, at man er lidt forvirret, eller man har meget behov for noget struktur og rammer, eller hvor det bliver sådan lidt mere en hverdagsmåde at snakke om en adfærd på. Nej, jeg tror, jeg har lidt ADHD i dag, eller nu, det er vist også min autisme, selvom man ikke har det, men at man kan behov for struktur, eller sådan. Forstår du, hvad jeg tænker her? Ja. Skal man gribe ind i det, eller hvordan? Fordi det kan blive sådan lidt en mærkelig almengørelse, eller hvad? Sådan, nogle gange ved jeg heller ikke helt, hvad man skal sige der. Nej, altså jeg synes lidt, det er en uskik også det her med, sådan, om hvis man har ordenssans, så har man også totalt OCD, eller hvis man er lidt den her distræte type, jamen så er det også min ADHD. Eller alle har lidt ADHD, er der også nogen, der siger. Og jeg tror nogle gange, det er sagt i den bedste mening. Men det bidrager bare rigtig meget til den her følelse af misforståethed, som rigtig mange voksne med i hvert fald ADHD render rundt med. De føler ikke, at deres kamp om at klare hverdagen bliver taget alvorligt, når andre siger, jeg har da vist også lidt ADHD, eller alle har vist også lidt ADHD, eller noget, fordi de kæmper ofte mere end deres kollegaer, og det skal man huske og anerkende. Og der kan man godt komme til at måske undervurdere, hvor meget ADHD'en egentlig påvirker hverdagen hos dem, der har den. Skal man så gribe ind, også som leder, hvis der man hører de her ting? Fordi jeg tænker generelt i de her diversitets- og inklusionsspørgsmål, hvem er det, der står med ansvaret? Er det den, der føler det? Fordi man jo også føler, der, som du siger, man kan føle sig forkert gjort, uden at de andre måske er opmærksom på det, eller det er bare blevet en hverdagsmåde at tale på. Eller er det et ledelsesansvar, eller hvad? Har I noget, hvor I tænker, det her, vi går ud og siger eller rådgiver om? Jamen altså, jeg vil jo altid tænke, at der ligger et ledelsesansvar i og sørge for, at alle medarbejdere på ens arbejdsplads trives, og at der er et godt arbejdsmiljø på ens arbejdsplads. Så det tænker jeg i hvert fald, man skal være opmærksom på som leder. Hvordan taler vi om de her diagnoser på arbejdspladsen helt generelt? Også selvom man måske ikke er bevidst om, at man har medarbejdere, der har ADHD eller autisme eller nogle andre diagnoser eller andre ting i det hele taget, så handler det jo om at skabe en arbejdsplads, hvor folk, der trives. Og man kan ikke altid være sikker på, hvad det er for nogle medarbejdere, man har, eller hvad de render rundt med i bagagen. Så det tænker jeg, der ligger et ledelsesansvar i. Så ligger der jo også et kollegaansvar i at rumme de kollegaer, man nu har på arbejdspladsen, også selvom de ikke ligner en selv. Og så ligger der jo også et ansvar hos medarbejderen med ADHD selv i at være bevidst om
jamen hvad betyder det, hvis jeg fortæller det? Hvad betyder det, hvis jeg ikke fortæller det? Hvad gør det for min relation til mine kollegaer at være bevidst om de konsekvenser? Så jeg tænker, at alle har sin del af ansvaret for, at det kommer til at lykkes på arbejdspladsen. Og jeg tænker også, at alle har en interesse i, at alle trives på deres arbejdsplads. Er det så også sådan, hvis vi nu går den anden vej og tænker, nu har man fået det sagt, vi har talt om det, men så pludselig så ser lederen mere, eller får mere øje på den der adfærd, som man måske ikke vil have, eller tænker, det passer faktisk ikke til jobbet. Men er det sådan, så hvis man så bliver opsagt på baggrund af det, og det er som om, at det er næsten på grund af, at man har ADHD, kan man føle, tænker jeg, fordi nu har man sagt det, og så bliver man opsagt på grund af det. Kan det ske, og hvilken situation står man i, hvis det sker? Altså, du må jo ikke opsige nogen med den begrundelse, at de har ADHD. Det er jo diskrimination, og det er ulovligt. Så langt, så godt. Og man kan sige, at ens arbejdsgiver har jo også en vis tilpasningsforpligtelse i forhold til at sikre, at medarbejderen med en funktionsnedsættelse har de rigtige rammer for at kunne varetage sit arbejde. Når det så er sagt, så er der jo, altså hvad kan man sige, hører vi jo også nogle gange om nogen, hvor at det simpelthen ikke går eller ikke lykkedes af forskellige årsager. Og det er jo individuelt, og det må man jo så tage med sin faglige organisation, hvis man er i den situation. Fordi det er jo svært at nogle gange vurdere, er det ADHD'en, eller er det nogle andre ting, der gør, at samarbejdet ikke lykkedes. Men man må ikke afskedige folk med baggrund i ADHD-diagnosen. Nej, så der er helt klart noget diskriminationsregler, siger du, det er ikke inden for rammen. Men er der så nogle jobs, hvor I tænker, det skal man måske lige overveje en ekstra gang, eller hvordan, eller man er arbejdsgiver der og sidder og tænker, nu har vedkommende sagt til jobsamtalen. Hvad skal man så tale om for at finde ud af, hvordan kan det her blive godt, hvis det skal blive det? Altså, jeg har oplevet mennesker med ADHD i alle jobtyper og alle jobfunktioner, og det er lige fra det er lige fra ufaglærte stillinger, håndværksmæssige stillinger, omsorgsjobs, meget, meget højt kvalificerede stillinger, lederstillinger, politikere, PhD'er, forskere og læger og psykiatere selv, der også har ADHD. Og der er jo også nogen, der har ADHD, der er uden for arbejdsmarkedet og aldrig har haft et job. Det er så individuelt for den enkelte, hvad for et arbejdsliv man trives i, så man kan ikke sige noget konkret om, at der er nogle jobs, der er bedre, eller jobtyper, der er bedre for mennesker med ADHD end andre. Fordi det er rigtig meget af interessen, der også driver værket. Så det skal være det. Der er ikke nogen sådan jobfunktioner, jeg tænker, man ikke kan varetage, fordi man har ADHD, hvis man ellers har kompetencerne til det. Så jeg vil ikke sige, at der er nogle jobs, der er bedre end andre. Der kan være nogle typer stillinger måske, hvor man så skal tænke, jamen der skal måske noget ekstra støtte ind her, fordi der er meget selvstændig tilrettelæggelse af tiden, eller der i den her stilling er der meget flydende deadlines, og man skal være god til selv at strukturere sin tid. Og hvis medarbejderen giver udtryk for, at de måske har lidt svært ved det, jamen så kan det godt være, at der er nogle ting, hvor man skal sige, her skal vi måske støtte lidt op på den ene eller den anden måde. Og der er jo også nogle offentlige støtteordninger, man så som arbejdsgiver kan søge, hvis man har en medarbejder med ADHD, hvor det er en udfordring med nogle af de her så der er ikke noget, der tyder på, hvis man så tænker, at det er et job, jeg aldrig kan få, så skal man mere tænke på, høre dig sige, at det er interessen, der tæller, for folk, der har ADHD, kan sidde i alle mulige forskellige stillinger. Ja, interessen selvfølgelig altså man skal jo også have, hvad kan man sige, de rent faglige kompetencer. Ja. Skal jo selvfølgelig også være på plads. Men ellers så har jeg ikke hørt om nogen jobs, hvor det bare overhovedet ikke kan lykkes. Men man skal selvfølgelig overveje, hvad skal der til, for at det kan lykkes for mig? Er der nogle særlige ting, jeg skal gøre, for at det her job, det bliver det helt rette for mig? Og der er heldigvis rigtig mange måder, man kan indrette sit arbejdsliv på,
som er ADHD-venlige, og som passer til en specifik livssituation også. Og hvordan, hvis man nu sidder der enten til samtalen, eller man har sagt det til sine nærmeste ledere, hvad kan lederen sætte sig ind i at få af hjælp og mulighed, eller hvor rækker man ud henne og gør et eller andet? Hvis tænker, vi vil faktisk gerne rumme den her medarbejder og give de bedst mulige forhold, og se om det, måske kan det blive bedre, end det er måske lige frem. Men hvad er ligesom sådan, kommer I ud og hjælper med blåt lys på taget, eller det må I jo ikke, men altså, man gør noget. Ja, altså vi rykker ikke sådan ud sådan helt akut, når man har ansat en medarbejder. Men vi har rigtig meget gratis viden tilgængelig på vores hjemmeside, som man jo kan dykke ned i. Den hedder ADHD.dk. Det er meget nemt at huske, hvor der i hvert fald ligger en masse gratis viden. Man kan også ringe til en af vores rådgivere og få en snak, også som leder. Vi har en gratis rådgivning, man kan ringe ind til, hvis der er et eller andet, hvor man tænker, her vil jeg godt have noget opkvalificering. Man kan også få os ud til kurser og betale sig fra nogle konsulenttimer hos os. Så der er rigtig mange muligheder, i hvert fald for at få viden hos os. Men ellers altså, læs lidt op på helt basalt, hvad er ADHD? Hvad er det kan give af udfordringer i hverdagen? Hvad er det for nogle styrker, man kan have i en arbejdssammenhæng? Sådan helt overordnet. Men så også huske det her med, at det er meget individuelt. Og huske det menneske, man sidder overfor, måske er den største ekspert i deres eget liv. Så det vil helt klart være en fordel at snakke med dem om det også. Og nu sagde du, det kan også være nogle styrker, og der er nogen, der taler nærmest om superkræfter, og taler om det på den måde, så er der nogen, der har det meget lidt anstrengt med det her superkraftbegreb, fordi de tænker, men det er jo noget, der er svært, og så kan det godt være, at det er en superkraft i nogle tilfælde, men selv superkraften kan blive for meget. Hvad er det for nogle styrker, som I ser, man også kan kigge på, hvis det er, at man skal tale om det som nogle styrker? Ja, altså for det første, det her med ADHD som superkraft, det er der jo nogen, der kan se sig selv i, og så er der nogen, der bestemt ikke kan. Så det skal man bare have rigtig stor respekt for, at for nogen, der er deres ADHD bestemt ikke en superkraft. Der er det en rigtig stor funktionsnedsættelse i deres hverdag. Så det skal man lige være sådan helt skarp på, at det er der nogen, der synes, men det er altså bestemt ikke alle. Når det så er sagt, så har alle mennesker jo styrker, og det har mennesker med ADHD også. Og særligt hvis man kender sig selv godt og kender sin ADHD rigtig godt, jamen, så bliver det også nemmere at finde frem til de her styrker, man har som menneske. Og altså, der er igen sådan nogle lidt overordnede, hvad kan man sige, overordnede styrker eller egenskaber, som man tit tillægger mennesker med ADHD. Det er ikke alle, der har dem, men det er jo det her med kreativitet og hvad kan man sige, den her impulsivitet kan man jo også vende til noget positivt, som måske er noget spontanitet og noget, altså man sætter nogle ting i gang, man har noget eventyrlyst og tænker lidt ud af boksen, kan måske se nogle andre løsninger end mennesker uden ADHD kan. Så det her med at finde nogle andre løsninger, gå nogle andre veje, tænke ud af boksen, tænke kreativt. Der er jo i hvert fald mange med ADHD, som godt kan se sig selv i, og som kendetegner som deres styrker. Og så er der alt muligt andet, som er meget individuelt også. Ja. Men i hvert fald også det her med at bringe liv til en arbejdsplads. Hvis man er tryg, og hvis man har et godt forhold til sine kollegaer, så det her med at være den, der måske også sørger for det lidt sociale liv på en arbejdsplads, og sørge for, at der er gang i den, og der sker noget, det kan i hvert fald også være en ting, som mange med ADHD, hvis de er trygge og har det godt, kan kende sig selv i. Ja, så Ditte, hvis vi skulle til at runde af og lige sådan sige, hvad er det sådan de to vigtigste ting, du tænker, vi har talt om?
Men er der også et par steder, man kunne starte, hvis man skal tage fat i det her ting? Nu begynder vi at tale om inklusion og diversitet på arbejdspladsen, og vi vil gerne kigge på ADHD. Er der så noget et sted, man kunne starte? Så hvad er de 2 vigtigste ting, du tænker, du har nævnt, og er der et sted, man kan starte? Ja. Og tænker du her som leder, eller? Jeg tænker måske i det hele taget, som måske også jeres erfaringer med, ligesom vi taler om, er det en selv, der skal starte dialogen? Er det nemmere, hvis lederen tager fat i at sige, det er faktisk noget, vi kan kigge på nu? Skal man gå til HR og sige, er det ikke noget, vi også skulle have med på dagsordenen i forhold til at tale om diversitet og inklusion, hvis vi skal kunne rumme alle på arbejdsmarkedet? Men jeg tænker helt sikkert, at man kan sige, at man som leder i hvert fald kan starte med at lægge op til en bred debat om inklusion, og hvordan skaber vi et godt arbejdsmiljø og inkluderende arbejdsmiljø for alle på arbejdspladsen. Og så kan man sige, at ligesom give muligheden for, at de enkelte medarbejdere så også kan komme ind med de behov, de har. Så jeg tænker, at det her med at tage snakken, også selvom man måske ikke lige ved, at man har en medarbejder, eller ved, hvem af sine medarbejdere, der har nogle diagnoser eller andre ting. Jeg snakkede med en stor virksomhed på et tidspunkt, som var begyndt på det her med at snakke om inklusion og snakke om neurodiversitet på arbejdspladsen, fordi de gerne ville til at rekruttere nogle medarbejdere med den profil. Og der fandt de ud af, at det faktisk var en ret stor del af de medarbejdere, de allerede havde, som viste sig at have diagnoser i forvejen. Så det her med, at man måske starter med at snakke om det, ikke som noget, en bestemt medarbejder har, eller vi snakker om, fordi der er en bestemt medarbejder, der har det, men bare snakker om helt generelt, fordi det er en god idé, kan være med til at åbne op. Og så det her med, at man skal overveje med sig selv, hvis man sidder og har en diagnose, vil jeg fortælle det, hvor meget vil jeg fortælle, men også, hvordan vil jeg fortælle om det? Og ligesom eje sit eget narrativ omkring og fortælle lidt mere i dybden omkring ens arbejdsstil og hvad der er godt for en selv, og ikke måske hænge sig så meget fast i selve diagnosen. Ja. Og så være nysgerrig og opsøge viden om ADHD, både selvfølgelig medarbejderen selv, kollegaer, men bestemt også ledere, som man ligesom er klædt på til at tage de her snakke. Og er der et sted, hvor man starter sådan rent vidensmæssigt? Du sagde, der også var en del ledere, der både havde fordomme og måske også en ringe viden. Men hvor kan man starte hen, hvis man skulle sætte sig selv et sted og tænke, okay, nu er jeg klar til at være lidt uvidende om noget. Hvilken bog skal man læse? Hvilken video skal man se? Eller hvilken hjemmeside skal man gå til? Og det oplagt ting, at du siger ADHD.dk. Men hvor ledere kigger man hen? Jamen, jeg vil helt sikkert... som leder, jamen, så vil jeg helt sikkert kigge på ADHD.dk, ikke fordi jeg skal gøre reklame for os selv, det skal jeg også, men også fordi der faktisk er rigtig meget god og let tilgængelig viden, både i videoformat og i tekstformat. Der er også en webshop, hvor man kan købe bøger, eller i hvert fald se, hvad det er for nogle bøger, vi anbefaler, at man læser for at få viden om ADHD. Og så vil jeg jo sige, at der er rigtig mange arbejdsgiverorganisationer også, som er begyndt at tage det her op, så det kan jo også være, at man kan kontakte sin arbejdsgiverorganisation, hvis man er interesseret i det her som leder. Tusind tak, Ditte. Ja. Det var godt at tale med dig om emnet, og jeg håber, der er nogen, der bliver inspireret til at tænke mere i inklusion derude omkring ADHD. Tak. Selv tak. Du har lyttet til alt om livet i organisationer. Vil du gerne vide mere om ADHD, så gå ind på ADHD.dk, hvor du kan læse meget mere og finde gode råd og en mestringsbank med idéer til arbejdet. Nu skal der ske noget andet, så næste afsnit bliver helt anderledes. Jeg glæder mig. Hvis du vil inspireres af det, jeg taler om, så klik ind på elkan.dk, og vil du gerne tale med mig, så ring eller skriv. Det finder du på samme side. Jeg håber, du bliver inspireret til noget nyt i hvert fald, og hvem ved, måske ses vi derude. Mit navn er Michael Elkan, og jeg er optaget af alt om organisationer og de mennesker, der er i dem. Kan du have en rigtig god dag, hvor langt du end er nået i den.